Thomas er blevet mobbet. Her i Solstrålen, der er Thomas blevet mobbet. Simpelthen. Og det ved vi også godt alle sammen. Prøv at se på ham. Prøv at se, hvordan det stadigvæk berører ham dybt. Maja, se på Thomas. Derfor vil jeg gerne på vores allesammens vegne sige, undskyld, undskyld, undskyld. Thomas? Ej, Thomas. Hvor er det godt, du er kommet tilbage. Pas på hans arm. Ja. Undskyld, altså. Altså, Thomas, jeg sagde også, at det havde været snittet og låst det hus. Jeg var helt sikker. Ja, undskyld, jeg er også bare lidt rystet, Thomas. Kom, du kan sidde lige herovre. Vil du sidde herovre? Vi har kaffe. Nej, tak. Sikke en omgang. Hvor er det godt, at Kirsten har fået fyret snit. Ja, hvor er det godt. Så gjorde hun egentlig noget rigtigt. Ja, endelig. Men vi vidste jo slet ikke, du havde det så dårligt. Hvis vi nu vidste, hvor dårligt du havde det. Hvis man vidste det, så havde vi jo handlet helt anderledes. Ja, det er fuldstændig. Yes. Ja. Kom så. Godt så. Jeg kunne sige undskyld. Undskyld, Thomas. Det var mig, der havde vagt. Det var mig, der lukkede. Og jeg troede, børnehaven var tom. Ja, det underlige var, jeg så faktisk Snitte komme stormen ned ad gangene. Det var meget mærkeligt. Men jeg skulle have tjekket toiletterne. Det må man undskylde, Thomas. Nogle gange så gør jeg åbenbart ting meget overfladisk. Jeg ved godt, hvad folk de siger om ikke Snitte, han gik tidligt den dag. Man kan fandme ikke regne med den lort. Godt, han ikke er mere. Dybest set, så er det jo Kirstens ansvar. Det er hendes forbrydelse. Så alt i alt, så går det godt. Vi har faktisk overskud, så vi kan begynde at tænke på en udbygning af legepladsen. Ja, langt om længe. Ja. Og rygterne om svamp har vist sig ikke at have noget på sig. Det er også dejligt. Huset er bundsolidt. Kommer sikkert til... Ja, Karl? Må jeg tale færdig? Huset kommer sikkert til at stå her i rigtig mange år. Værsgo. Kirsten, jeg føler måske, at jeg er måske den eneste, som tør at tage bladet for munden. Den hændelse med Thomas. For den har overhovedet ikke nogen konsekvenser. Mener du? Ja, vi har jo tilsyneladende haft en psykopat gående rundt her blandt vores børn. Jeg synes, du som leder bør tage et ansvar. Hvor mange gange har jeg ikke været inde på dit kontor og sagt, at han skulle fyres? Hvad er det, du føler, at jeg bør gøre, som jeg ikke gør? Jeg synes, du bør overveje dine lederkompetencer. Sig mig, vil du
holde mig ansvarlig for Snittes handling. Jeg mener, at det her, det kunne have været forudset. Psykopater kan man ikke forudse. Jeg kunne heller ikke forudse, at du var en hissigprop, dengang jeg ansatte dig, vel? Hissigprop? Måske er der en grund til, at jeg hisser mig op, ikke Kirsten? Thomas her, han kunne have mistet livet for fanden. Benytter du dig af denne her forfærdelige hændelse og bruger det som middel til at fremme dine egne interesser? Nej, Kirsten, det gør jeg ikke. For ved du hvad? Vi er nogen, der prøver at tage et ansvar, ikke? Er du med? Det er jo for fanden børn, vi har med at gøre. Karl, det er jo en børnehave, du arbejder i. For fanden har du så ikke anmeldt Snitte til politiet? Ved du hvad, nu skal du slappe af. Skal jeg slappe af? Skal jeg slappe af? Du skal slappe af! Kan du så dæmpe dig, hva? Ved du hvad? Hvad fanden har du gjort, hvis Thomas han havde været død? Kirsten! Så havde du begravet ham nede i kælderen, havde du. Nu skal jeg fortælle dig en ting. Hvis jeg havde anmeldt det her, så havde du stået uden arbejde i næste uge, er du med? Og så var hele lortet lukket! Nej, Kirsten. Så havde du stået uden arbejde. Fordi det er dig, der ryger på det her. Det er dit lort, der lukker. Hvor er Snitte? Fortæl mig, hvor han bor. Hvor er Snitte? Thomas, I var ikke ham. Hvad? Han bliver tvunget til det. Han bliver tvunget til at låse døren. Hvad er Karl? Hvad er Karl? Nej. Sus! Det var Kirsten. Du skulle endelig have streget, sagde hun. Hun snød ham. Nej. Nej. Nej, gå væk. Ikke mere! Stop! Thomas! Så gå nu. Gå. Thomas! Gå! Ja?
Har du tid i øjeblik? Overhovedet ikke. Men hvad? Går det bedre? Ja. Er du sikker på, at det var snittet, der lukkede mig ind? Det kan ikke være andre end snit. Nå. Mine ansatte er godt nok en broget forsamling, men kriminelle, det er de altså ikke. Hvordan kan du være sikker? Jeg forstår godt, du er frustreret. Men jeg synes, vi skal komme videre. Har du drukket den der selv? Hej Thomas. Vi vil bare lige sige hej og sige, at du gør det virkelig godt. Du gør det simpelthen så godt. Det har vi talt rigtig meget Det om. har vi nemlig, og det er altså virkelig Meget glad for det. Så flot. Ja. Så det vil jeg bare lige sige. God weekend! God weekend! Kom igen. Hej! Hej så. Du gør mig lidt chok. Jeg arbejder alligevel sent. Skal jeg hjælpe dig med at lukke? Vi er nødt til at blive lidt bedre til at passe på dig. Ja, men det behøver du ikke. Jeg skulle til at tage runden. Jeg henter lige min jakke og min taske. 1 minut. Jeg tror, lyset var tæt. Lukkede du organismen? Det er godt, min taske er. Hvad mener du? Ja, den aften, jeg blev låst inde på toilettet, der fandt jeg den derinde. Okay. Nå. Gud, hvor uhyggeligt. Har du lyst til, at vi går ud og drikker en øl? Jeg har faktisk øl nede i kælderen. Ja.
Forleden der fandt jeg nogle øl dernede. Hvor er du fræk. Den kælder har vi ikke brugt i årevis. Skal vi? Nej. Kirsten. Vi to har taget helt fejl af hinanden. I virkeligheden så... Hvad mener du om mig? Undskyld, Thomas. Undskyld. Undskyld, Thomas. Det er så rodet det hele. Der er svamp i hele børnehaven, og de river huset ned om nogle uger. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er så forvirret. Ja. Det forstår jeg godt. Skal vi ikke have noget øl? Ja, selvfølgelig. Prøv de der øller. Hvor er mørkt. Ej, hvor er det uhyggeligt. Ej, det er lidt spooky. Ja, det skal jeg jo love for. Skal jeg lige gå derind? Nej, Nå? jeg skal nok gøre det. Hvor er vi henne? De ligger lige der. Nå ja, okay. Ja. Okay, hvor gør det? Ja. Ej, du er nødt til at lyse. Ja. Thomas? Thomas? Den smækkede i. Thomas? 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 Thank you.